en rejse, man har været på. Og man har ligesom levet i sådan lidt en boble sammen med 80 andre unge mennesker her på skolen. Et fællesskab, der går på tværs af årgangen. Det overrasker altid, hver år, hvor træt man bliver. Det er jo ikke bare noget, man sådan bare lige prøver. Altså sådan, det er jo fordi, at man rent faktisk godt vil være en del af det her. Så har man jo skole, og så har man jo rytmisk og skole, så man har jo ikke noget weekend. Man skal hive fremmede mennesker ind i en verden, man har lagt så meget af sig selv i. Og se alt det, man havde tænkt sig til, og alt det, man havde planlagt med alle de andre fakulteter, kom sammen. Alle er samlet om et produkt, hvor alle ligesom har en rolle. Vores talenter er vidt forskellige. Vi kunne se, at danserne kunne noget, skuespillerne kunne noget, musik kunne noget, og tilsammen så havde vi jo faktisk en musical. Vores første øvning for skuespillerne, det handlede meget om at få bragt hinanden sammen og lige lære hinanden at kende, men også finde ud af, at det ikke var farligt at give den gas på scenen eller gøre noget, der så lidt pinligt ud, fordi det er bare skuespillere, man sætter sig i en rolle. Altså vores øvere med skuespillerne i løbet af vores prøveforløb her har simpelthen været mega fedt og mega sjovt. Og at folk bare ligesom går ind til det med det, de har, og så ligesom set en kæmpe udvikling, der har været. Og så har vi også bare hygget os mega meget, og så har vi holdt pause og spist sammen, og på den måde virkelig blevet tætte. Vi havde faktisk ikke nogen krav til vores audition, til vores skuespil-audition. Det handlede bare om, at det var noget, man havde lyst til at give sig i kast med. Og det viser sig også, at dem, der ikke har prøvet det før, kan være rigtig gode. Altså det der med at stille sig op på en scene og ligesom udføre noget, det er jo noget, der godt kan skræmme mange væk. Sådan noget sceneskræk er jo et populært ord for det. Det har jeg ikke rigtig døjet med. Jeg hedder Karoline, og jeg var komponist på dette års Munkestrand Musical Lyt. Og som komponist, der har man den rolle, at man er med til at skrive musikken til musicalen. Vi får i manuskriptet lidt en inspiration over, altså, hvordan sangen skal være i forhold til manus, men ellers er det os, der ligesom bestemmer derfra, hvordan musikken kommer til at lyde. I forhold til vores arbejdstilgang, så valgte vi egentlig fra starten, og selvfølgelig sad vi og fandt en masse inspirationsnumre sammen, men så delte vi dem ellers ud. For vi blev enige om, at når vi skulle skrive musikken, så ville vi ikke bare kunne finde på en idé. Altså en idé kommer, når den lige har lyst til det, men at vi selvfølgelig alle sammen gik hjem og kiggede på nogle sange og kom med et bud på et udgangspunkt. Og så var vi alle sammen med til ligesom at udvikle den idé, og vi har altså stort set også alle sammen haft en finger med i hver eneste sang på den ene eller på den anden måde. Men vi har alle sammen hjulpet hinanden med at nå frem til det mål. Og det er jo også det, der gør det så unikt, at vi er kommet med 5 forskellige hjerner og idéer og så videre, og så kunne koble det sammen til den her musik, vi endte med. Det fedeste ved musicalen har klart været at være sammen med så mange, synes jeg. Det er selvfølgelig også virkelig sjovt at spille musikken, synes jeg. Men jeg synes mest, jeg gjorde alt det her, sådan skrev musik og spillede for ligesom at kunne være med i det her fællesskab, synes jeg. Fordi det er virkelig fedt. Ja. Den største udfordring i musicalen, det har nok været, altså, at det tager jo noget tid, og det tager meget arbejde, så altså, at balancere det med alt andet, det er jo selvfølgelig hårdt. Ja, det er selvfølgelig det værd, så det er også det, der får en igennem det, og jeg tror bare, det er det der med, at man skal lige finde ud af, okay, hvor lang tid skal jeg bruge på at lave afleveringer, så det er ude af banen, så jeg faktisk kan være til stede til musicalen og hygge mig med folk. Så det er mest det, og så det der med at få søvn, tror jeg også er meget svært, når det er, at man beslutter sig for, at man alligevel godt vil tage til første modul efter premierefesten eller sådan noget. Det går bare ikke lige. Så får man i hvert fald ikke særlig meget søvn. Den største udfordring ved musicalen har nok været sådan, ja, tidspresset. Det er også det, man tænker, nu er jeg jo komponist, ikke? Så der var der også meget arbejde, inden man skulle øve på sangene og sådan noget med at få det skrevet. Men der vidste man ligesom godt, at man jo nok skulle få det skrevet, fordi at man kunne ikke komme uden at have noget i hænderne.
Personligt så er jeg stor tilhænger af korets rolle, og det er jeg, fordi at jeg synes, det er vildt smukt, når stemmer de kan harmonere treklang eller fireklang. Og når vi så har så mange dygtige sangere, så er det jo bare endnu mere fedt. Og når det så bliver mic'et op af professionelle lydmænd, så kommer det fuldstændig til sin ret i de her sange. Nogle stilarter, vi har prøvet at tage med i år, var sådan, vi vil godt have lidt mere elektronisk musik. Ikke kun elektronisk musik, men vi vil godt have noget med. Så det vi har prøvet sådan noget, jeg tror det er blevet sådan lidt drum and bass-agtigt i de numrene. Vi alle sammen har jo ligesom forskellige ting, vi lytter til. Så sådan, Jonathan han hører meget jazz for eksempel, og så er der kommet noget meget jazz-inspireret. En sang, jeg er meget stolt af i musicalen, det er Se og Hør, som vi skrev, som netop er sådan meget elektronisk bygget op. Og den var også bare virkelig sjov at spille, synes jeg, for mig. Måske ikke for, der var mange musikere, der ikke spillede i den faktisk. Men jeg havde rigtig meget at lave i den på computeren og sådan på synthesizer og sådan noget. Så det var ret sjovt. Og det var bare fedt, igen at få noget sådan mere elektronisk med, synes jeg. Ja, jeg tænker bestemt, at jeg skal være med næste år. Jeg skal jo også... Nu er jeg var den eneste komponist i 2G. Så det vil sige, at jeg skal selv vælge nogle nye til næste år og bringe det videre. Så jeg er jo også tvunget til at være med. Det er også mega fedt. Så ja, jeg skal være med næste år. Ja, jeg tror, at den sang, jeg er mest, eller det... Jeg synes virkelig, at Fluen på væggen er god. Og den har jeg heller ikke selv sådan været med til at skrive. Det har været sådan Gustav og Philippe. Og jeg synes virkelig bare, at det er en virkelig god sang. Så jeg har virkelig været sådan, det her med Gustav, det er virkelig, og Philippe, det er virkelig godt skrevet. Så det har jeg været virkelig stolt på sådan deres vegne. Så det var ja, min yndlingssang, tror jeg. I et med tapetet? Nej, jo, den hedder Fanget i et billede. Fanget i et billede hedder den nu. Den kunne jeg også ret godt lide, men den var også bare igen virkelig sjov at spille. Der spiller på sådan nogle timbales. Jamen, altså, vi er på Allingham Dance Studio, hvor der er vi bare er i gang med at øve alle vores danse til musicalen sammen med skuespillerne. Vi har været igennem alle dansene nu. Vi lærte den sidste i går, så vi mangler ikke noget, end hvad vi ved af i hvert fald. Ja. Det er sådan lidt det, vi lærer nu. Vi mangler alle sådan mellemstykker med skuespillere, backstage og alt det, der sådan skal flytte det hele sammen. Altså, vi plejer, når vi skal lave dansene, enten at lave dem sammen, det gør vi oftest med mammutdansen. Eller så deler vi dem op, og så hjælper vi os til hinanden sådan, og det her mellemstykke kan jeg bare ikke, jeg aner ikke, hvad jeg skal lave, så tager du det eller sådan. Vi udnytter jo også hinandens styrker, så hvis der er sådan en sang, der ligger mere op til sådan at være sådan meget sådan moderne-agtig, så kan det være, at jeg fik den, eller hvis den var sådan meget house-agtig, så fik Josso den. Fordi sådan, så får vi også bare de bedste koreografier ud af det. Og så mødes vi med, det sagde du ikke, med skuespil. Nej, ja, vi mødes med skuespil sådan en gang i ugen i december, for sådan at gennemgå de danse, vi så er i gang med at koreografere, for at høre sådan, hvad deres tanker er i forhold til, hvordan det passer ind i manus, og tit så er der skuespillere med i sådan dansene, så sådan for at høre deres idéer. Det er også meget, når vi lærer dem en koreografi per mandag, så sørger de også selv for at sådan gå hjem og øve dem og huske dem til, når vi så laver gennemgang igen. Man har jo brug for hinanden, så man sådan snakker hele tiden på kryds og tværs om sådan. Men skuespiller er sådan klart vores sådan tætteste samarbejdspartner, fordi det ligesom er sådan os, der sådan danner det sceniske billede sådan overordnet. Altså inden vi starter med at koreografere, så holder vi altid noget musik. Vi har brainstormet, de har brainstormet sådan lidt tanker, og så sidder vi bare sådan og snakker om de forskellige sange. Og hvis der er noget, de sådan sådan, den her synes vi er lidt svær, så kan vi komme med nogle idéer til den og sådan noget. Og så sådan udveksler vi idéer. Ellers så har musik bare sådan, vores samarbejde har mere igennem været, bare de har sendt nogle sange, og så har vi jo lavet musik. Det er egentlig rimelig effektivt gennem december. Og så er det jo bare sådan træning. Så det hele er færdigt, eller skulle meget gerne være færdigt, inden vi er nået til rytmisk, alle koreografierne. Ja. Det er i hvert fald målet. Jeg ser jer så meget. Jeg håber, I har haft en god ferie. Nu går det jo sådan for alvor i gang. Nu sætter vi det hele sammen. Det er pissefedt. Altså første fredag på Ristoft er den mest kaotiske dag i hele musicalperioden. Folk skal lige komme, vi skal lige lære hinanden at kende, vi skal lige finde ud af, hvordan det lige, hvem er med i år, hvordan gør vi det hele. Men det er altid også mega sjovt, fordi man ser hinanden, og sådan, det er nu man kan mærke, at nu starter musical. Det var jo et
et milepæl på vejen, hvor det var, at man virkelig kunne se, at der begyndte det at ligne noget. Det gik fra at være de her spekulationer og sådan brudstykker af en ting, man kunne se måske ville blive til noget. Men så lige pludselig blev det sat sammen, og så flot ud og sådan noget. Det var ret fedt. Jeg så også første gang, man er på Rigstop, så får man lidt et kick af at se, hvad de andre har lavet. Sådan, okay, det er ikke kun os, der har sådan, lavet noget i et stykke tid nu, eller sådan. Man bliver lidt mere sådan, det er lidt en ny motivation. Ja, det er faktisk rigtigt. Ja. Jeg tror, der var lidt problemer med teknikken. Ja, men man skulle bare lige i gang, og det var også det sygt fede var også, at vi jo før, så havde bandet jo bare været nede i kælderen på musikskolen. Og lige pludselig så skulle man være sammen med både altså dans, og PR kom også lidt, og skuespil. Så sådan, det var virkelig fedt, at man begyndte at kunne være sammen med flere mennesker, og man kunne se, okay, det er de her mennesker, som sådan er med til hele produktet. Vi har jo bare spillet de her sange alene og været sådan, okay, det er en sang, der handler om en far eller et eller andet. Og så pludselig så er vi sådan, nå, det var i den sammenhæng, det er sådan, altså sådan, det er det, de godt vil prøve at sige med den her sang, så det var mega fedt. Det blev bare en helt anden stemning efter at have været sammen i Stopsagen. Altså det var jo i december, og december det er koldt. Det var i januar. Det var i januar, vi var i Laden. Det er koldt i januar. Vi fik i hvert fald at vide, da vi sådan skrev med ham, der havde Laden, at den er opvarmet af det hele. Og så kom vi ud, og så var der var ikke opvarmet. Og det var koldt. Men det var fedt alligevel, fordi vi var lidt sammen i samme båd. Og ja, vi frøs, men vi havde det også sjovt, så når man begyndte på at arbejde, så fik man jo varmen. Folk var virkelig gode til sådan at selv også gå i gang med at arbejde. Folk tog selv ansvar, og det var meget sådan fin tilgang til det, hvor man arbejdede lidt og hyggede lidt og arbejdede lidt. Jeg tror, alle er lidt trætte, og alle vil rigtig gerne have lavet noget, men alle vil også godt hygge sig ret meget og bare sidde og snakke og sådan noget. Så man tager ligesom nogle gange, så går der lige en time eller en halv time, hvor alle virkelig laver meget, og så går der måske lige så lang tid, hvor alle ikke laver noget. Og sådan skifter det meget. Man kan godt være lidt bange for, at man ikke rigtig kommer i mål med det, og så lige pludselig så gik det hurtigt. Jamen, vi laver backstage, så vi har lige lavet de her 2 flotte buer i dag. Ja, og de skal så bruges som døre i stykket. Jeg tror begge 2 skal bruges som døre. Ja, det fandt vi lige ud af ret sent. Ja. Den lille også skulle være en dør. Ja. Det tænker det går. Processen med at få kulisserne i hus har foregået sådan, at vi 3 ledere har holdt nogle møder med instruktørerne, og så ligesom sammen med vores backstage team i december holdt nogle møder, hvor vi også brainstormede på, hvordan scenen skulle se ud. Og så er det jo egentlig først i januar, når vi rykkede ud i værkstedet, at vi så at det er blevet mere håndgribeligt, og vi sådan egentlig er gået i gang med at bygge ting. Det er altid meget specielt også at få for eksempel fra instruktørerne. Så nu vil jeg gerne have det ser sådan her ud, og så er det bare gået i gang, hvor man ikke rigtig ved, hvor man skal gå i gang hen, og kan også godt hurtigt komme til at føle, at man ikke får lavet så meget. Man kunne godt mærke, at instruktørerne var meget sådan, de havde alle mulige skøre, fantastiske idéer, og så var det vi dem, der lige sådan skulle være sådan, okay, men det skal også være noget, vi kan bygge. Altså, der kommer altid nye ting, man ikke lige har tænkt over, at okay, det skal jeg egentlig også tænke på, og det skal vi egentlig også lave. Så laver man selvfølgelig nogle fejl, nogle lidt dumme fejl. Vi lavede en helt bagvæg, der ikke var, hvor nogle af pladerne var samme højde. Bare generelt, de der bagvæg har vi haft lidt problemer med. Der var en væg, der skulle vendes om. Hvordan gør man lige det? Hvordan laver man lige en fod, der kan det? Så det er en lang proces. Dagene op til premieren
det var nogle dage, hvor man kunne mærke, at vi alle sammen begyndte at blive lidt nervøse, fordi at nu kunne vi ligesom pludselig godt se målstregen, vi kunne se, at nu skulle vi ligesom rent faktisk have et færdigt produkt. Så det var både nervepirrende, men helt vildt spændende. At jeg rykker mig mod toppen, I skulle bare vide. Vi får et chok, når I kigger på den næste side. For jeg er lidt ud af slet ikke, hvis jeg var der. I har intet indblik i mine tanker. Hvor er min paparazzi? Fedt, jeg er den eneste, der har noget at sige. Jeg har ventet af for længe, nu det er min tur. Hvis spotlight blænder mig, det kommer, hvis det er min tur. Nu har jeg ikke lidt skoen i min hulehånd. Så meget succes, at det var jeg et sådan. I dag, der kører vi sgu en gennemspilling. I hvert fald mindst en. Og nu er lyset slukket simpelthen, så det bliver lidt mere professionelt. Ja, og det er faktisk lidt en speciel dag, fordi faktisk det er den første dag, hvor vi har lys. Vi er snart lys klar, men vi har nærmest alt klar. Så det begynder at blive meget ægte. Ja, og så senere i dag, det er så kun for teamet, det er ikke for Mathis. Nej. Så skal vi have lavet lidt lys, og det bliver nok til langt ud på natten. Jeg føler, at jeg har gået rundt et par gange og været sådan, der er meget, der skulle nås. Men jeg føler efter, at vi har lige haft en gennemspilning, ja. Og det har gjort mig noget mere sikker, at vi nok skal nå det. Men det er rigtig sådan med tiden. Generelt har det været lidt... Det har været lidt sådan sjovt at sådan begribe det, fordi nogle gange så er det føles som, at man har evigheder til premieren, og man bare har, man kan nå at øve det masser af gange, og så nu forstår man sådan, at det er i overmorgen, og så lang tid er der slet ikke, så det er lidt sjovt. Ja, det er ret vildt. Jeg har slet ikke været nervøs før. Men så da lige lyset blev slukket, så her, de første sådan, 2-3 numre blev jeg faktisk nervøs, så det gør virkelig noget, at det blev mørkt. Det føles sådan meget mere professionelt og meget mere. Så det gjorde mig faktisk lidt nervøs for første gang nogensinde. Ja, jeg vil også sige, da lydet blev mørkt, så bliver jeg helt klart nervøs. Men, og nu bryder jeg lige interviewformen, nu hopper jeg lige herop, fordi så har vi nemlig fået sådan nogle dejlige rekvisitter. Og altså det har virkelig, virkelig hjulpet, synes jeg, på rigtig mange af scenerne. Fordi så, i stedet for at man skal stå og virkelig fylde meget tom ud, så hjælper de let på det. Og det hjælper også på nervøsiteten. Altså noget, der overrasker med årets musical, det overrasker mig lidt hver år. Men det er, hvor lang tid sådan noget egentlig tager at lave. Altså sådan, jeg tror, jeg glemmer det lidt fra år til år. Jamen generalprøven er noget helt andet end alle de andre forestillinger. Fordi generalprøven er første gang, vi som sådan får publikum på. Jamen, vi er nu 40 minutter fra generalprøve. Cirka 8 timer til, at vi kører premiere i aften. Og man kan lige så stille mærke, at folk de begynder at krible lidt i folk. Det bliver spændende. Vi skal have lidt efterskoler sådan lidt til at kigge på os, så det bliver mega godt. Og vi har lydprøve lige om lidt, så vi glæder os mega meget. Vi tror, vi føler os alle sammen rimelig klar. Vi har fået godt styr på det her de sidste par dage, så det er pissegodt. Altså premieren, den er jo helt speciel, fordi at det er første gang, at man sådan virkelig får det vist til nogen. Det er sådan lidt knald eller fald, hvor det er, at går det godt, så er det jo fantastisk, og går det ikke så godt, så er det så sommerfugle i maven, og altså, det var noget, vi havde arbejdet på i mange måneder. Jamen, at skulle spille til premieren, det var jo en stor mundfuld lige, når man stod der, fordi det var jo også der, min familie var inde og se det og sådan nogle ting.
Så det var jo også et lille pres, og ja, vi har jo aldrig prøvet noget lignende. Jamen, premieren kommer jo så et par timer efter generalprøven, og man er så nervøs, fordi i år var det jo fuld sal, så der er mange mennesker. Wow, yeah. Chiki chiki bomba, chiki chiki bomba, massa massa massa, massa massa massa. Ale, ale ale ale, ale, ale ale ale. Chiki chiki bomba, chiki chiki bomba, massa massa massa, massa massa massa. Ale, ale ale ale, ale, ale ale ale. Premiere for mig, det var rigtig spændende at nå dertil. Jeg var meget nervøs, også for at publikums reaktion, kunne de lide det, vi har lavet, det er noget, vi har øvet os på. Altså vores premiere, det var jo lidt spændende, fordi det var første gang. Så alle var lidt spændt. Det er jo det her, vi har gået og ventet på, og altså øvet os til siden, nogle startede jo allerede i november, vi har været i gang siden sådan noget april-maj. Premieren er en magisk aften. Jeg tror faktisk ikke, at den kan beskrives med mindre, at man ikke har været med. Altså sådan, folk i salen er mega spændte, folk om bagved er mega spændte, og man vil bare gerne vise, at man har brugt så meget tid. Det jeg håber, at publikum tager med sig efter forestillingen, det er nogle blandede følelser. Altså der var både, jeg håber folk synes det var sjovt, for det synes jeg er en vigtig ting, når man ender at se sådan en forestilling. Men generelt set så var der jo også mange moraler og budskaber medfuldt den her musical. Og jeg håber, at det der, som manuskriptforfatteren flere gange sagde, med at man har ligesom 2 ører og 1 mund af en grund, at det er noget, folk har taget med sig, og at det handler virkelig om at lytte til hinanden. Okay, jamen, jeg hedder Gustav Conradsen, jeg går i 3.D, og jeg er komponist i musicalen. Nej, undskyld. Første gang på Ristoft var ret sjov. Du ligger ude. Nej, nu ligger du ude. Bro. Okay. Jeg starter. Okay. Jeg fanger dem. Kirko. Lad os banke over. Godt. Hvad var spørgsmålet egentlig igen? Det første, du stillede. Hvordan det var, at det var slut. Hvad svarede jeg? Jeg kan ikke huske, hvad jeg svarede. Så ja, det kan I bare bruge. Det bruger I bare. Det må du gerne.
Bare spørg min musiklærer. Hun ved det godt. Ja, den kan man også sætte sammen. Ja, ja jeg filmer. Ja, vi vil lave en doku. Vi har taget PR over, fordi det... Ja, han laver fandme ikke en skid. Filmen? Ja. Okay. Vi er lige blevet færdige med at spise. Ja. Alt vores mad. Det er sindssygt. Nu er Kynel her. Ja. Så nu skal vi til at i gang med at sætte lyd op. Ja. Og bære. Jeg tror ikke, jeg vil bære noget. Det skal du. Kommer ikke til at bære noget. Nå. Kynel siger, det bliver fint. Jeg tror på den. Tak for interviewet. Det var... Super nøjeren. Altså, jeg kan ikke huske alle de, jeg har sagt. Nej.